Vi filmer nu Jesper Christiansen, professionel daredevil. Velkommen til Krigslive 3, et sted for falser. Goblin Fanatic. Og her der vil vi spille det meste af Krigslive 3. Det er den visuelle standard for Krigslive 3. Det er legeborge i kulørte farver. Slidt, men stadig kulørte farver. Slidt og beskidt. Det er Krigslive 3. Stål og blod, skidt og beskidt. Der er også et alternativ, hvis man ikke vil slås med Chaoshorden, så kan man gå over til, ja, der står faktisk ponyridning. Op til dig. Ja, præcis. Det kan man jo ikke sige nej til. Nej, netop. Nej. Vi går nu herhen til stallen. Om lidt så går vi ind til den gode lejr. Jesper Fifi Christiansen vil lede os ind til den gode lejr. Velkommen her til de allierede styrkers base. Der var et skilt mere. Der er et skilt her, det vil blive revet ned. Det bliver revet ned. Der har vi sagt, at man skal holde... Der er masser af olietønder til at brænde. Ja. Der er også en grill derovre. Sådan en betonting. Og herinde der vil der så stå der folk på vagt for at holde de onde kærestyrker på stangen. Og nu hvis vi kigger herover. Hvad for en stang skal de holdes på? De skal holdes på den stang, der var hernede engang. På stangen, ja. Og herover der vil så være det vil formodentlig blive et eller andet stabshalløj for de allierede styrker. Eller måske jomfruburet. Eller måske jomfruburet. Måske jomfruburet her. Meget fin bygning. Det har tidligere været en rideskole. Ja. Eller i hvert fald noget rideting. Hvad er det der? Det er offerstangen. Det er stangen, som kaostropperne skal holdes på. Det er offerstangen. Det er her, hvor der om natten vil blive danset frækt af pigerne fra jomfruburet. Som vil stå oppe på pælen og danse og slynge sig. Hov, der er lyd på det her, det er ikke så godt. Det er en totempæl. Det er meget mærkeligt. Totem gå hjem. Herover vil der være det store imperielle fællesgrill. Skal vi lige gå over og se lidt på, hvor teltene skal stå rent faktisk? Vi skal lige have fundet på et eller andet til at skære med der altså. Ja, nogle telte. For eksempel, ja. Så kan vi bare smide på et telt der, fordi så kan man ikke se det. Ja. Området herover er der rigeligt med plads til at sætte telte, den imperielle lejr, og også Bretonnia. Her bor de gode. Hernede er indgangen, som vi gik ind i før. Her er Fifi. Vi filmer nu omgivelserne til kaoslejren. Her der er en sø. En fin sø. Vi følger nu efter Jesper og Mikkel. På jagt efter kaoslejren. Fifi, vil du præsentere kaoslejren? Ja, det vil jeg gerne. Imod hvad man ellers skulle tro, så har den Evil Mastermind har valgt at lægge sit telt på Kaninbjerget. Hvad står der? Hvad står der? Der står faktisk, ja, der står Kaninbjerget. Ja. Der bor de onde. Der bor Modesto Cantor og den skurkagtige Vitus Reitzel. Det er mig. Og deres onde henchmen. Det var der, hvor man kunne stå og styre de der både. Ja. Der på bro, det skal vi også lige fjerne. Her, der vil der ligge en masse telte fra onde kaoskultister. Herude, hvor der sjovt nok ikke vil stå Kaninbjerget, når sådan noget starter. Selvom vi var fristet. Men den onde kaoslejr. Den onde kaoslejr. Og et lille hyggeligt Dannebro. Et meget stift Dannebro. Ja. Kaninbjerget. Ingen hunde. Måske ingen hunde med sære røde ting. Ja. Ingen røde hunde. Her vil cremen af kaos-tropperne bo. Her vil der blive holdt stabsbøder. Der vil være satan for det penge. Der vil være kranier til kranietronen. Blod til blod i guden. Blod til blod i guden. Det her vil ikke være. Det vil være Modesto Cantors skraldespand. Den kan man fjerne. Den kan man fjerne, ja. Man kan ligeledes fjerne den meget lille hytte. Man skal faktisk nærmest bare kigge på den, så går den væk. Kaninburet vil blive brugt til at torturere Lars Kjær, der kommer som en blodthørster. Vi går lige op og ser udsigten her fra bagsiden af Kaosøen.
Oho, nå, der var næh, hvor fint, så kan man gå herind. Man kan selvfølgelig også se vandrutsjebanen, den er ikke så pæn, men det må man leve med. Andre ting ser til gengæld meget nydeligt ud. Ser Mikkel Rode, der tager billeder, meget nydeligt. Et indblik i en kaosleders dagligdag. Og han er virkelig god til at skrabe udstyr i varmen. Her ser vi slagmarken. Mikkel Rode på en slagmark, hvor længe siden det er sket. Landsforeningens formand besøger Krigslive. High profile. Vel det der? Ja, det kan vi godt fjerne. Det er fantastisk slagmark, det der. Ja. Fifi, vil du introducere slagmarken? Ja, vi har her en slagmark. Det er foregået sådan, at de to herrledelser skiftvis har placeret et stykke terræn. Til starten har Kaos placeret bakken herovre. Ja, bakken her. Ja, vi ser så har de allierede, i håb om noget elveraktivitet, har placeret de to træer, der står derovre. Ja, de tog et af de små stykker terræn. Ja, så har Kaos under ledelse af Kim Holm valgt at sætte sådan en beskedstander op. Ingen rigtig hvorfor, men det er mest blå beskeder, der er. Blå beskeder, ja. Og så har... Så de allierede styrker, de har så sat noget marskland her, så de satser på, at deres bueskytter kan nå på pillet dem lidt ned. Og så har Kaos så placeret en toiletbygning herovre, til begge holds store begejstring. De fandt så ud af, at nøkkelkultisten har været inde og ødelægge den. Så den står. Men der er faktisk en toiletbygning. Men der er faktisk en toiletbygning, ja. Den virker godt nok ikke. Nej, ikke lige nu. Det kan den komme til. Herover, hvad er det, vi kommer over til her? Det vi kommer over til nu, det er det sidste stykke terræn, der blev placeret. Det er Nørkelhullet, hvor Nikolaj Mats og hans kanon skal stå nu. Jeg ved ikke, om Nikolaj Mats og hans kanon dukker op, men det håber vi meget på, og så håber vi, kan stå hernede. Stormbase Sapphire. Ja, der har været fest og farver her. Yes. Der er mere terræn herovre. Der er mere terræn. Ja, så er der blevet placeret gyngestativ. Og en anden lille kloster træer. Igen er de gode. De håber på at kunne lokke nogle skovelver med. Det er gyngestativ. Er det som vi laver om til et lille telt og fjerner? Ja, det er faktisk sådan, det er. Ja. Og inden det lille telt, der er de stille. Skal vi ikke hellere bare lade gyngerne hænge? Det tror jeg, at jyderne godt vil kunne lide. De er ikke så meget til visuel realisme, er de? Nej, det er rent. Det klipper vi ud. Det er det, vi vil stille højtaleranlægget, som så vil blive taget frem, når det første store slag er blevet slåsset. Så vil vi hive højtaleranlægget frem, og så skal vi høre, jeg tror det bliver Braveheart-temaet, men vi tager det en gang til. Ja. Og så bagefter, så skal vi høre Rage Against the Machine, Killing in the Name of, mens vi starter slaget i tredje gang. Der vil ikke blive noget mandeord? Det kan godt være, at vi laver et medley af slåsvenligt musik til sidste. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan nå at dræbe alle på den gode side i løbet af kun 3 minutter og 38 sekunder. Nej, så det er godt, at vi lige må lægge lidt mere på. Men der skulle vi nok kunne finde på et eller andet. Det er et skilt. Der er et skilt, der vil stå... meget in-game. Velkommen til Debray, vil der stå. Slagmark denne vej. Ja. Yes. Vi forlader nu slagmarken. Ja. Og kommer nu over til et sted, hvor det er muligt, det er der vil blive holdt efter. Det her det er hemmeligt, det viser vi ikke nu. Yes, ja. Her har vi en labyrint. Den er defekt, den er ikke blevet brugt i rigtig lang tid. Men den labyrint, den er bygget af træ. Og den er bygget af træ på en sådan måde, at det stadig er en masse byggemateriale, der bare står og venter på at blive brugt. Vi følger nu hovedarrangør på Krigslive, Jesper Christiansen, sammen med hovedarrangør Claus Rosted, det er mig, på vej ind i labyrinten. Ja. En videodokumentar direkte fra Krigslive 3. Om 2 voksne mennesker, der bliver væk og må spise hinanden for over det. Vi har special gæster, Mikkel Rode, formand for Landsforeningen, der følger efter os. Det er svært. Der er kæmpe edderkopper. Vent, jeg skal filme dig. Ja, vi har nu opsnappet. Der er faktisk kæmpe edderkopper. Der er kæmpe edderkopper. Der er kæmpe edderkopper lige der. Kan man se den? Der er for meget lys her. Ja, man kan godt antyde. Jo, der er en kæmpe edderkop. Vi kravler under. De andre har givet op. Jeres udsendte rapporter fortsætter. Ingen skal sige, at Claus Rosted stopper et projekt, bare fordi det er en dårlig idé. Så er der mange, jeg ikke havde gennemført. Der er valgmuligheder. Vi går den vej. Der er mange edderkopper. Nej, det var dead end. Edderkop, ja, nej. Gå tilbage igen.
Labyrinten slutter her. Nogen har smadret den. Vi går ud. Labyrinten består, som Jesper sagde, ganske rigtigt, af byggematerialer.